Tidens tær er etiketter. De sidder på altid. De fortæller, hvad vi indholder. Og hvordan vi skal smides rundt. Er det første de gør og giv dig etiket om din højre arm. Så fortæller hvor du hører til. Du møder dem over alt på din vej. De sidder overalt på din vej. Når du går i skole, så giver de dig en lille bog. Der fortæller, om du er klog. Fjerne de etiketter, så vi kan bevæge os frit omkring. Så de ikke ved, hvad vi indholder. Men vi føler,
os fri. Hey.